spiser du morgenmad? Oh. Oh? Come on. Spise lidt morgenmad. Vi spiser pandekager til morgenmad i dag. I dag der tænkte jeg, at jeg vil vise jer, hvad vi laver på sådan en dag hjemme, mig og Alice. Fordi Jeppe siger, at vi hygger os. Jeg hjemmepasser hende, har altid hjemmepasset hende. Hun går ikke i vuggestue, hun går ikke i dagpleje, hun går ikke på nogen steder. Hun er bare altid hjemme hos mig hver eneste dag. Så i dag der tænker jeg, at jeg vil tage jer med på sådan en helt almindelig hjemmepasningsdag nede hos os. Vi laver selvfølgelig ikke det samme hver eneste dag, men vi har nogle rutiner, som vi laver sådan nogenlunde hver eneste dag. Så jeg tænker, jeg vil vise jer det. Vi er så heldige, at Emil han er hjemme her til morgen, så han har fulgt Nicolas og Amelie i skole. Så derfor så er mig og Alice, vi er lige stået op. Alice plejer at vågne mellem 7 og 9 cirka hver eneste morgen. Så hun er ikke sådan en af de der børn, der står op klokken meget, meget tidligt. Men kan faktisk godt sove rimelig længe, og i dag har hun sovet til klokken, nu klokken 9, så hun har sovet til klokken 8:30 i dag. Og nu vil lige være for nogle måneder. Hvad laver du? Det er da ulækkert. Jeg tror, hun er ved at være færdig nu. Hun har spist halvanden pandekage nu. Jeg har blot noget. Ja, nu skal jeg lige tørre fingrene. Og det er det nu. Og munden? Munden. Jo, okay. Jeg vil sige tak for mig. Nej, det er bare så flot. Du er så dygtig. Skal du ned og lege nu? Nej, jeg skal ned. Skal vi læse en bog? Åh, skal det være den med gullig gris? Ja, den er altså også sjov. Ja, det er bedstefar Gris, han kommer med vandekande. Han er ude i sin have. Se, han har gulerødder og rødbeder og broccoli i sin have. Har du set sommerfuglen der? Ja, der er en sommerfugl der. Vil I hjælpe mig med at plante noget nyt i haven, siger bedstefar Gris. Ja. Ja, så graver han et hul ned i jorden. Åh, siger Gurli. Ja. Ja, Gurlis mor spiser agurk. Og Gurlis far spiser tomat. Ja, han har røde gummistøvler på, det er rigtigt. Nu tror jeg også, det vil være tid til, at jeg skal have noget tøj og noget makeup på og gøre klar til dagen. Så skal vi gå en tur lige om lidt, fordi at vi skal over hente en pakke, og jeg tror, at vi finder en legeplads på vejen. Normalt er det jo mig, der følger Nicolas og Amelie i skole, og når jeg gør det, plejer vi faktisk lige at tage en legeplads på vejen hjem. Der er en pige, som hedder Ilia, som vi altid møder over på den der samme legeplads. Så de leger sammen med eneste morgen, hende og Ilia. De er næsten lige gamle. Ilia, hun er sådan lige nogle måneder ældre end alle, tror jeg. Men de leger sig hver eneste morgen over den legeplads, man er i. I dag har vi jo ikke været derovre, fordi at det var Emil, som fulgte Nicolas og Amelie i skole. Mens at mig og Alice, vi stadigvæk sover. Så, skal vi ud og gå tur? Bagne. Ja, vi skal over have klapvognen, det er rigtigt. Skal vi finde din sko? Mm. Okay. Whoopty, det var en. Og så kommer to. En, to, tre. Ja, okay. Yeah, det var flot. Whoopty. Sådan, så mangler jeg bare lige en trøje til dig. Whoopty, dumpty. Ja, kan du selv kravle op i den? Ja, den skal i skraldespanden. Kan du smide den ud i skraldespanden? Godt gået, Alice. Så skal du gå op i klapvognen. Ja, vi skal over og hente en pakke, og bagefter så kan vi gå på legeplads. Så. Jeg tror, der er 2,5 km eller sådan noget over til den der pakke-pickup station, hvor vi skal hente vores pakke. Så det er en dejlig lille frisk gåtur her fra morgenstunden af. Så har vi fået pakken, så nu er næste stop legepladsen. Sådan en legeplads er ret god, fordi den er delt op i tre. Så er der sådan lidt større børn i den her ende, og mellemste børn i midten, og så de yngste børn helt ned for enden. 1, 2, 3.
nu klokken ved at være 11. Det plejer at være Alices middagslurs tid. Og nu har hun fundet sin sut, og så har hun begyndt at nulle mit hår. Det er sådan et meget godt tegn på, at nu hun vil være træt. Skal du snart hjem og sove? Nå, du vil ikke hjem og sove. Alice, hun har ikke sådan en bamse eller en nusseklud eller noget, som hun sover med. Hun har sin sut selvfølgelig, og så nuller hun hår. Og gerne mit hår. Det er meget hyggeligt. Nogle gange kan det også godt være lidt anstrengende, men for det meste af alt er det bare hyggeligt. Klokken er 20 minutter i 12, og nu er Alice lige realiseret til sin lille middagslur. Har du sovet godt, skat? Wow, det var flot. Så skal vi sige så tak for mig. Nej, skal du ikke have noget mere at drikke? Nej. Nej, tak. Nej, tak. 1, 2, 3, op til. 1, 2, 3, 4. Hui! Så er det hende jeres tur. Hui! Så går hun om bag stik. Hov, hov, hov. Du snyder foran i køen. Det er min tur nu. Du må stå i kø herovre sammen med de andre. Sådan, nu er det hans tur. Ui! Og når han er færdig. Ja. Jeg siger, nu er det hendes tur, fordi nu står hun forrest. Sådan, kan du se det? Så kan de alle sammen rykke frem her. Se, nu er det hans tur. Nu står han forrest. Så er det hans tur til at prøve. Så kan de andre rykke frem, fordi nu blev der lidt mere plads her i køen. Hvis tur er det til at prøve rutsjebanen, Alice? Nej, se, prøv at se. Hende her står forrest. Det er hendes tur til at prøve rutsjebanen. Ui! Ja, så skal han om bag køen her. Ja, så er det den næste tur. Det er rigtigt. Yeah! Så skal han om bag køen. Er du klar til at komme tilbage i skolen? Yeah! Hvis der er nogen, der tænker over, hvor Nicolas er henne, så er det jo fordi, at Nicolas har skiftet skole til en skole, der hedder College. Det er en lidt større skole, fordi han nu er blevet et år ældre. Så skal han over en anden skole. Og den skole, der kan man altså ikke komme hjem og spise frokost mere. Så han spiser altid frokost i kantinen oppe i sin skole. Derfor er det kun Amelie, der kommer hjem til frokost. Hvad laver du, Alice? Hvor er du henne? Hvor er du? Alice. Skal du have en god dag? Love you. Vi ses. Vi ses, skatter. Skal jeg tegne dine fingre? Wow, er det din hånd? Mere? Okay. Nu har Emil lige taget Alice med over for at hente Amelie fra skole, fordi nu er klokken ved at være 4:30. Der har Emilie jo fri. Nicolas, han er kommet hjem, han sidder og laver lektier inde på værelset. Men jeg tænkte, det var den perfekte mulighed for lige at fortælle jer lidt, hvordan jeg konstruerer sådan en hjemmepasserdag. Fordi når man bare går hjemme hele tiden, så kan det meget hurtigt blive det samme, man laver. Og ikke rigtig kommer så meget ud og sådan nogle ting. Og så for at undgå det, så har jeg sat det lidt op i sådan lidt et system. Men altså, som I har set i løbet af dagen, så har vi en morgen, der hedder fra cirka sådan 8 stykker, og så til kl. 11. Fordi kl. 11, der skal hun have sin lur. Den formiddag, før hun sover sin lur, der laver vi som regel en udflugt til en legeplads, og så laver vi en aktivitet, når vi kommer hjem. Det kan være at læse en bog og tegne lidt med nogle farver, lege med Lego, lege med hendes mus, leger hun også meget med. Sådan nogle ting kan det være. Når hun så har sovet til middag, og vi kommer op, så spiser hun selvfølgelig frokost, og så laver vi noget andet aktivitet. Det kan være, at vi kører på hendes cykel. Hver lørdag, så går hun til gymnastik med en masse andre børn. Og om onsdagen, Emilie er fri hele onsdagen, hvor Nicolas er fri fra klokken
12. Så der har vi i hvert fald en halv fridag sammen som familie. Der er vi som regel på udflugt på museum, eller tager vi dem ud til en park, eller picnic, eller et eller andet. Vi plejer at lege rigtig meget med Nicolas og Amalie, når de kommer hjem fra skole. Så spiser vi noget aftensmad, så får hun som regel et bad, efter hun har spist aftensmad, og så tuller hun lidt rundt, og så leger vi lidt om aftenen. Og så passer det med, at klokken ni stykker, så ligger vi hende i seng, og så er hendes dag slut. Kom til at tænke på, her i Frankrig, der henter vi altid ungerne, når vi går, og det gør alle andre også i Danmark. Og kun dem, der boede lige ved siden af skolen, der gik næsten alle cykler. Men her, der er det bare, folk de går bare. De går bare. Og det gør vi også. Vi går bare. Og gå, og gå, og gå, og gå. Nu er vi over ved skolen. Nu venter vi bare på, at Amelie, hun kommer ud. Hej, skat. Goddag. Jeg lovede Alice, vi lige går på legepladsen. Are you seriously? You do that every single day. Jeg synes, du snakker engelsk. We just had English time. Nå, okay. That's why. Air de jeu, det hedder det på fransk. Det betyder legeplads. Yay, and playground. Playground, det er engelsk, ikke? Yay. Alice, can you come to free? Til dig. 1, 2, 3. Yay! Og nu er vi på vej hjemme. Nu har vi været på legepladsen. Ja, så regner jeg med, at jeg skal hente noget mad lidt senere på Heis. Emil har lige været ude og hente mad til os, fordi at i Emils kontrakt, der er også noget mad inkluderet. Og derfor så har en gang om ugen, så spiser vi mad over på sådan en restaurant, hvor Emil han kan få gratis mad. Nu skal du lige på det. God idé. Se, der er en gaffel her, du kan bruge. Ja. Hvornår skal du afsted? Ja. Jeg skal afsted om torsdag, og så kommer jeg først tilbage om søndag om mandag. Alices livret, det er pasta bolognese. Mamma! Vil du gerne have mere at drikke? Mere. Skal du ikke have mere? Jeg må så have mere. Nå, okay. Færdig med at lege her, og så skal hun i seng og sove, og det var sådan, det var vores dag. Hvis I kunne lide videoen, så husk at give den et like og subscribe til kanalen. Jeg uploader 2 gange om ugen, onsdag og søndag. Tak. Tusind tak. Og vi er mega glade for, at I ser med. Hej hej!